yeah! Så er det kraftbrugende blevet tid til en røg vitser 6. Sådan! Det er mig, der styrer det her, chat! Hej, velkommen tilbage. Jeg håber, I nød introen. Her har jeg i hvert fald en masse vitser liggende. Lad os da bare tage det efterhånden. Første vits er fra 34.980 Benjamin, der skriver: hvad er sjovere? En 7 døde babyer på et træ? Svaret er: en død baby på 7 træer. Og sat med dårligt. Jamen altså, hvis du vil høre min forklaring, hvad der er sjovere end 7 døde babyer på et træ, så vil jeg sige en klovn. Altså, det synes jeg, der er langt mere underholdende end en død baby på 7 træer. Så der vil jeg mene, at hvis du har troet, at du kunne blive komiker eller andet, så tror jeg lige, at du skal prøve at gennemgå dine vitser en gang eller sådan noget. Der tror jeg lige, at der skal man lige kigge lidt efter. For jeg vil da mene, en klovn, det er sjovere end en død baby på 7 træer. Jamen, det ved jeg da. Nå, men ja. Så kommer der et ny vits fra The Sexy 3100. Han skriver: Person 1. Hvad er 20 cm fra nødder og gør piger tykke? Person 2. Det ved jeg ikke. En pik. Person 1. Nej. En sneaker. Den skal lige en hånd for. Klap. Jeg kan ikke klap, mens jeg holder mit kamera. Men I andre kan lige give ham en hånd. I kan i øvrigt også stemme om, hvad for en, der var den bedste. Det må I meget gerne. Så er der en ny vits her fra Jens Forum, som skriver: en sømand forklarede andre sømænd, at han aldrig har gjort en 69'er på en pige før. De andre sømænd skaffede så en prostitueret til at lave en med sømanden. Pludselig, mens de er i gang, slår den prostitueret en prut. Sømanden tænker ikke for meget over det, og de fortsætter. Hun slår så endnu en prut, og sømanden siger: okay, vent lige lidt, skat. Jeg tror, vi skal stoppe, for jeg tror ikke, jeg kan klare 67 mere af det her. Jeg har sagt mig også god. Ja, Jens, han skal også lige have en hånd for den vits. Klap. Jeg kan ikke gøre det, fordi jeg holder kameraet igen. Okay, så er der en ny her fra X Danish Gamers. Han skriver: hvorfor gik anden over vejen? Fordi den var skaldet. Ja tak, jeg tror ikke, jeg har nogen kommentarer til det. Jeg tror bare, vi sådan lige går videre. Så har jeg en ny vits her fra JN Gameplays.dk. Jeg har været 1000 kroner med Peter om, at jeg kan klare mig uden mad i 14 dage og uden søvn i 14 nætter. Hvordan vil du klare det? Jeg spiser da bare om natten og sover om dagen. Det var smart tænkt af ham Peter, det var. Nej, den anden. Det ved jeg så ikke, hvad jeg hedder, men det var Peter, der var dum så. Ja, fra staten. Nå, men ja, videre til næste. Klap også lige af JN Gameplays.dk. Så er det ScarySgraps.dk, der skriver: 5 ulemper ved at være en fisse. 1. Man bor i et hul. 2. Græsset skal slås, før der kommer gæster. 3. Der er altid vådt. 4. Gæsterne er altid stive. Og 5. Naboen er et røvhul. Sådan skal det gøres. Det var satme fedt skrevet, det der. Tons op for den. Og den synes jeg satme var god. Hvis jeg selv skal sige det, så er det den bedste indtil videre. Det må jeg indrømme, men ja, det kan være, der kommer nogen, der er bedre. Klap også lige af ScarySgraps.dk. Så er der en ny her fra Den Underlige Dreng. I går var jeg inde i en butik i maks 5 minutter, da jeg kom ud, stod en patient og skrev et bødeforlæg. Jeg gik hen til ham og bad ham om at slappe af og give folk en chance. Han ignorerede mig fuldstændig og skrev registreringsnummeret ned. Jeg hævede stemmen og kaldte ham røvhul og regelrytter. Han kiggede på mig, mens han hæv bøden af og begyndte at undersøge dækkene. Så begyndte han fandme at skrive en ny bøde. Jeg kaldte ham for en narrøv og bad ham om at skrive af helvede til.
Så undersøgte han gummikanten på viskerne og skrev en ny bøde. Det stod i 10 minutter. Og jo mere jeg svinede ham til, ja, jo flere bøder skrev han. Og satte bag vinduesviskeren. Altså, det er jo ikke en vits fra salen. Altså, der må jeg lige gå ind her. Det er jo ikke en vits. Altså, en vits, det er... nu vil jeg ikke sidde og nævne en vits. Det kan jeg ikke lige nu. Men eller, jo, jeg har også selv en. Men det er ikke en vits. Det vil jeg ikke mene. Altså, det kan være... Er det noget, du oplevede i går, det her? Det lyder lidt sådan. Du skriver, i går var jeg inde i et butik. Men så er det noget, du har oplevet. Så er det ingen vits. Men det er stadig meget... Det er sgu synd for dig. Jeg har ondt af dig, hvis det skete sådan der. Så må du satme sgu af med mange penge. Uha. Det tør jeg slet ikke tænke på, så jeg tror bare, vi går videre. En ny vits her fra X-Week Gaming. Alle børnene hed Ip, undtagen John. Han hed Bob. John, han kan jo ikke hedde Bob. Fordi hvis John hedder John, så kan han jo ikke hedde Bob. Den forstår jeg heller ikke rigtigt. Vi går bare videre. Så er der en ny her for svinet Simon. Ah, der er en med tre ulemper ved at være en fisse. Skrev han. Han skriver tre ulemper. Dens nabo er et røvhul. Der skal altid slås græs, inden gæsterne kommer. Dens gæster er altid for stive. Så har vi haft to af dem, men ja. De er begge to gode. Men jeg synes, den med fem ulemper var bedre, må jeg sige. Det må jeg lidt ked af at skrive, men eller sige for satan. Men det synes jeg. Men stadig ikke. God vits igen. Så er der en ny vits her fra Jolly G4 M. Jeg kan ikke finde ud af udtalelsens navn, men alle navn står nede i kommentarerne. Eller beskrivelsen, undskyld. Blondinen deltager i OL og stiller op i 100 meters bryststrømning. Da alle er kommet ind, står de og venter på blondinen. Efter lang tid kommer hun endelig. Og hun stiger op af vandet og går direkte op til dommeren og siger, det var uretfærdigt. Jeg så de andre brugte hænderne. Ja, yeah, right. Hun kunne også bare bruge hænderne og sagde den. Ja, så er man lavet med en, så er det jo ikke en vits, så er hun bare dum. Så er det en dum historie om en eller anden dum en. Men jeg har jo også hørt noget om blondiner, de er dumme. Så jeg heldigvis, ved ikke hvad man kalder det. Hvide appen, eller hvad fanden man kalder det, ved jeg ikke lige. Så jeg er ikke blondine dum, jeg er hvide appen klog, eller hvad man kalder det. Og så har jeg fået en ny vits her fra Mr. Owens DK. Vil du høre en sandwich? Eller vil du høre en vits? Sandwich! Vil du høre mere? Din mor er en nære. Og så i parentes, no racist. Vil du høre en ekstra? Din far er Dexter. Yeah, right. Vi går videre. Phineas 12, han skriver, er det ikke lidt racistisk at bage jødekager i en gasovn? Jo, det er det vel. Jødekager, er det ikke de der jordbærkager, som er jordbær i? Er det ikke sådan? Det ved jeg faktisk ikke, men hvis man bærer dem i en gasovn, så tror jeg det ikke, de smager så godt. Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke kunne sige. Så det, jeg kan så ikke svare på dit spørgsmål eller vits eller hvad det var. Så er der en fra Kian Trane, han skriver sandwich. Ja, hvis du kunne tænke dig en sandwich, så tror jeg, du skal gå op her ja, i byen og købe dig en sandwich. Det kan jeg desværre ikke svare for til dig. Jeg er ikke lige, det er lidt svært at komme med en sandwich til dig, desværre. Ja, det må jeg sige. Så er der en ny vits her fra MR Matmus. En englænder og en dansker var ude og sejle. Danskeren faldt i vandet og sagde, hjælp, hjælp. Englænderen sagde, what? Danskeren sagde, ja gud, fanden er der what? Der sagde den også god. Klap af ham. Det var flot. Det synes jeg. God vits. Og så er der til sidst en vits af Rolf Larsmi, som sikkert er den bedste. Og det skal jeg ikke sige. I kan stemme om, hvilken en, der var den bedste. Men ja, en vits her fra Rolfs Arsmi, han skriver, hvorfor har Anne og Lotte så store øjne? Det vil du også have, hvis du sad med en hånd oppe i røven 30 minutter hver fredag. Klap af ham. Og det synes jeg faktisk selv var rimelig godt, ikke?
Det synes jeg faktisk. Det synes jeg sat med, det var. Men ja. Der er link til alle, eller der er ikke link, men der er i hvert fald nok, de står nok alle sammen nede i beskrivelsen. Og så er I meget, meget velkommen til at komme med nogle vitser, som jeg vil tage med i næste gang. Ja, så det er I meget velkommen til. Bare skrive nogle ned i den her video, det er lidt nemmere for mig. Så bare skrive, kom med en masse vitser, så, eller vitser hedder det så, vitser. Sådan noget børnehavebørn siger. Vitser, kom med en masse vitser. Det er meget velkommen til. På forhånd, tak. Hej, hej.